Første EUDR-udfordring er, at en container som denne indeholder mere end 21 tons kaffe. 21 tons kaffe er meget mere, end den enkelte bonde kan producere. Der kan være for flere hundrede forskellige farme i en container som denne her, og vi skal kunne dokumentere, at der ikke har stået skov på nogle af disse jorder siden 2021.